det ser ud som om, der er en op der i hvert fald. Åh nej. Det går ikke. Lad os lige på børnene. Lad være med at gå ind til børnene. Lad os lige på børnene. Det sætter dårlige signaler. Johnny, det sætter dårlige signaler. Det gør det. Ej, det er dejligt varmt, det her. Det var varmt. Det er det, han har ikke. Jeg skal nok lige gå væk. Og jeg har lige sat hår. Det skal jeg måske bare lade være. Nu ved jeg, hvordan man har det som gryderbøf. Du er en rigtig peberbøf. Har du den mere? Ja, 20. Og kæft, de sviger i øjnene, det her, mand. Det var da mærkeligt. Hvordan kan det være? Ja, det dufter. Det dufter forfærdeligt dejligt. Du skal da ikke komme hen. Plejer. Det var så først tænder. Det er sjovt, når man får så meget peber, skal man ikke smage det peber længere. Var det sjovt? Nej. Johnny, Mathias, han vil gerne have en krammer. Nej, det vil han ikke. Skal du lige skylde lidt? Ja, tak. Nej, bare vand. Er der ikke mere vand? Det var fandme så jeg fik peber på mig her. Åh. Så kan I lære det. Jeg kan ikke se det. Det kan da også ikke være bekendt, Johnny. Du har sprøjtet peber helt over på mig. Johnny, dog. Jeg kan ikke åbne mine øjne. Skyld ham lige af. Kommer ikke noget vand snart? Kom nu med noget vand, stakkels mand. Ja, tak. Ikke gnide i øjnene, Johnny. Jamen, jeg kan jo ikke se det. Du må ikke gnide i øjnene. Vent, så der kommer vand. Nej, det hjælper faktisk lidt, det her. Ikke gnide, ikke gnide. Hvad siger de? Jeg er ved at være lidt gammel, kan du nok se. Johnny, stå stille så. Kan vi ramme den her? Det var dejligt det her. Fik du det der, hvor han fik banden lige også? Det gjorde jeg, ja. Det vil jeg godt lige have en kopi af. Hvorfor står jeg som der kigger, mand? Jeg står og griner. Hvad? Hvor sjovt var det, hva'? Er det en bruser? Nu er der ikke mere vand. Jo, vand. Der kommer mere vand lige om lidt. Nej, det behøver jeg ikke. Hvad? Tak. Tillykke. I er godt klar over, at hvis vi når vi er gift også, inden jeg fylder 30, så skylder jeg alle jer peber. Det ved I godt, ikke også? Jo. Men det er kun dem, der har givet dig peber.